Velkommen tilbage til 15. december. Vi er færdige med 14. Og til alle jer gode seere derude. Vi har fået en ny Max. Og William kommer også tilbage på toilettet. Vi har fået kamera ude på toilettet fra. Ja, det har vi. Så vi fortæller op til jokes, når vi går på toilettet. Vi sætter simpelthen 2 rivaler. Okay, nej! Ruller! Okay. Gutter, jeg trækker en øl, vi skal have. Vi er nødt til at have en øl, og så er vi nødt til at have en rap battle bag. Vi skal løse det her. William! Ruller! Jeg bygger nok. Ja, din mor søger. Vi skal have en benediktinerøl. Nej, vi skal også have flækkesomdom. Flækkerdom. Ja, roligt. Eller halvgød. Hvad er det for en bøssetrøje, du har på? Det er juletrøje, hvad snakker du om, Magnus? Jeg skal faktisk have syge skjorte på mandag. Ja. Ikke den der. En ny øl her. Nej, Ja, afsted, Magnus. du skal have en mere blå en. Sgu ikke så meget blå skjorter. De er alligevel lidt frække. Lad os til på Jeg skal være sådan en i morgen. Men det er for pisse, at du åbner med en øloplukker. Ja, faktisk. Jeg er sgu da lidt bøsse. Nå, er det her glas til mig? Det er bare... Hey, you know, Vi skal have det her. Tak. Okay. Nej, seriøst. Den er jo... Hvor med glasen? Hvor med glasen? Fuck med glasen. Ja. Det er chokolade. Du kommer en skum over til mig. Jeg skal også sige, jeg drikker. Du fucking tage Der er mere her, ja. Nej, bare det. Der kan man smide. Jeg forventer det. Nej, Og jeg putter dig ud sammen med fucking Mia. Jeg kan klare det. Vi er helt døde hen der i Aarhus. Nå, ruller. Det er den 15. december. Max han er lige kommet. Jeg synes også, vi har haft gæster i løbet af den her julekalender. Skal vi ikke stille vodka? Men ingen er lige så god som Max. Først havde vi Magnus, der havde fødselsdag. Meget bedre. Jeg havde fødselsdag. Ja, lige præcis. Så han er en gæst. Nej, Det er jo den 11. december. Han er en gæst. Og så havde vi Silas, der havde fødselsdag den 13. Så det er jo 2 shots. Ja, det er der. Ja, der mangler faktisk. Så havde vi den, hvad var det? Men skal vi ikke Var det den 14. eller den 13? Nej, den 13. var min 2 mor. shots til Max, og de er hældt op. Max skal lige catch up her. Den 13. der var min mor på besøg. Det er rigtigt. Så vil sige, at vi har nogle gæster. Og derfor vil jeg også i det her afsnit, der har Max ene ret, eller i hvert fald største ret, til at bestemme, hvor hele den her øl, den skal stå på posen. Jeg tror ikke, den kommer. Så det vil sige, at vi slynger først. Der er ikke noget skum. Så skåler vi. Skål. Tak for det. Skål, Max han kom. Hold kæft, det er dejligt. Og så drikker vi. Hold kæft. Bro, stop det der. Nej, William, det kan være, at jeg er nødt til at join dig. Den er faktisk okay, den her. Den er faktisk okay, synes jeg. Hvis du ikke kan klare at bunde en øl, så gør det her. Den er okay. Ej, den er god, du har. Hvad vil du ikke snakke om? Den er ikke god. Jeg har bare bundet en øl indtil. Men du tager hen og skår, så kigger du op i luften og smiler. Ej, men altså, Og så gør du det i 30 sekunder, så min hjerne den trigger. Skal vi lige gøre det? Hvis du begynder at få det Jeg vil bare indrømme, jeg kan ikke rigtig smage noget efter 2 vodka shots. Der skal lige...
Ja, det skal lige have en anden smag. Hvis du smager noget mere, så siger du bare til. Ja, Mikkel skal køre i morgen. I slutter den her, så det Okay, har vi biskutter stadig? Det er eftermiddag. Okay, det er bare fuldt. Det finder vi ud af. Der har jeg været oppe i 2,5 timer allerede. Det er så lidt anonymt. Ja, Der er lønning her. Max, du har ordet nu. Max, du har ordet. Tag lige en ekstra smager. Ja, kom. Du har ordet nu. Ja, min mor Magnus? er bøsse. Magnus? Nej, ikke lige præcis. Det er ligegyldigt, hvor langt du har det. Altså, når man kigger på øllen her, så står der den Weissbier. Og det plejer at være meget, meget hyggeligt. Men den smager bare ikke rigtig noget, den her. Så altså, hvis vi kigger på podiet... Han har sådan metal. Jeg har sagt til alle øl indtil videre. Ja, det er også metalsmag, det Den her. snop, det der. Så vi har en juicy... Det er jo ikke en øl, der er øverst på podiet, men jern det. Så er der en Hof på nummer 2. Og så er der Strandløven. Og så det er det en Så er det nøgenfyr. bare mave hele afsnit. Ej, næsten en fyr. Det er jo smukt. Jeg synes ikke, den her kommer derop. Altså, vi havde en anden før, eller hvad? Altså, jeg vil sige, Strandløven, det Er der nogen, der har, er der nogen, der har noget mod? Der er lidt vand over den her. Altså, Kirsten, hun var meget glad for Strandløven. Ja, det er også bare fordi, der var en Kan din nøgen mor fyr på. kan din mor bare nøgne imellem? Ja, hun havde ikke smagt øl. Hun skiftede andenpladsen ud, uden at skifte tredjepladsen. Hun har ikke smagt tredjepladsen. Men det er også en god øl. Så Ja. må lige slappe af engang. Ja. Men så er det Juicy IPA nummer 1, Carlsberg 2, den der 3. Ja. Alle efter for dem. Sådan ligesom alle andre pladser er vurderet. Jeg kan sgu da ikke se, at finde de der 2, der er øverst. Det er den højeste af dem. Det er 2. Ja, Det er 3. den her er lidt højere. Måske. Max, hvad siger du? Nej, den ryger ikke derop. Den ryger ikke op. Nej. Skal vi have nogle... Ja, det skal vi. Ikke mere til denne her! Skal vi have nogle Så, smags? så er det ikke mere til dig. Nej. Haps. Nu skal vi have snaps! Haps! Nu skal vi have snaps! Der har valnødsnaps nu. International! Nej, hvad sagde jeg? Der er hentes en snaps! Skal vi Fordi det der år smager vi Magnus og hjemmebryg. Så det det er det kun Hjemmebryg. Fucking uneasy. Det er det kun limited edition. Men hvorfor de Op i den. Eversense, fucking Eversense. Jeg har fucking Willy Wonka. Du har fucking 200. Jeg har faktisk 1000. Jeg skal lige høre Mange har du? Er det på den nye album? Hvad skal der ske nu? Næste starter. 1100. Jeg har lidt. Hvad er det på nu? Vi er 15, ikke? Jo. Fordi vi er Godt, alle sammen. Det har været lidt en rodet episode. Jeg vil lige opsummere. Jeg vil lige opsummere. Max han kom tilbage. Han er med igen i år. Det er fandme dejligt at se. Derudover har han spurgt om snaps. Og den snaps vi drikker, det er fra... Vi er jer. Ja, hvad fanden I drikker? vi drikker. Ja, I drikker. Den er fra... Vil du smage, eller hvad? Ja, det vil jeg gerne smage. Ja, så det er fucking vodka. Kan du få det? Du kan tage noget der. Nå, det er det samme alligevel. Altså, det smager sgu det samme. Tak skal du have. Den snaps vi drikker, det er... Jeg ved ikke, hvor den placerede sidste år. Men det er i hvert fald på sidste år. Sidste år var alle snapsene i bunden, tror jeg. Det er vandsnaps. Hen med den, op med den, en med den. Nej. Haps. Nu skal vi have snaps! Og øl. Ja, ganske hederligt. Det må være det før. Den er bedre end det. Nå, Rasmus, vi skal have lukker. Skal være lukker nu? Kan I have det godt? Tak for 15. december. Vi er samlet igen. Selvom at The Barbie Girl ikke er længere. Barbie girl. Og The Black Man. Fucking Barbie girl. The fucking road fucking Barbie girl, man. Hey, next game. Jeg kan mærke, at vi har en beef herovre, der skal sættes. Fucking white t-shirt. Næste episode. 5. december.